I denne video vil jeg gennemgå, hvordan man beregner U-værdier med Rockwools Energy Design. Vi er tidligere i A plus E kommet frem til nogle værdier, som skulle til for at kunne overholde energirammen i A plus E beregningen. De her U-værdier her kan vi bruge som udgangspunkt til at lave vores forskellige konstruktioner. F.eks. ydervægge, glasfacaden, terrændæk og tag. Her nederst er der et link til beregneren, eller man kan gå ind på Rockwools hjemmeside, som jeg vil vise her. Og når man har fundet frem til de enkelte konstruktionsopbygninger, de enkelte tykkelser af de enkelte dele, jamen så kan man begynde at bygge sine konstruktioner ud fra de beregninger, man har lavet. Når man åbner eller går ind på Rockwools hjemmeside her, så skal man ind under beregninger, og denne her, der hedder Energy Design, og tilgå programmet online. Og så skal man starte Rockwool Energy Design her. Her ligger der også en manual på, hvordan man bruger det her værktøj. Så åbner dette vindue her, og her kan man så enten gå direkte i energirammen og begynde at putte data ind i den, eller man kan starte med at lave sine U-værdiberegninger, som man så kan bruge senere, når man skal taste U-værdier ind for de enkelte konstruktioner i energirammen. Vi starter altså med at bruge U-værdiberegneren her. For at kunne gemme sine konstruktioner, så er man nødsaget til at logge ind eller oprette en bruger. Og det gør man ved at klikke her opret bruger. Jeg har allerede oprettet en brugerkonto her, som jeg vil logge ind med. Og hvis man ikke logger ind, som sagt, så kan man ikke gemme de konstruktioner, man opretter. Herover er der nogle standardkonstruktioner, som man kan tage udgangspunkt i, og så bygge videre på dem. Eller man kan herop starte helt fra scratch. Vi kunne for eksempel prøve at tage udgangspunkt i en ydervæg her. Den spørger mig så, om det skal være en ydervæg eller en kældervæg. Og det er lidt at sige i forhold til de her overgangsisolanser hernede, som jeg vil vende mere tilbage til. Vi starter bare med en almindelig væg, og vi bruger de her standard. Det er det, man skal gøre. Man skal ikke som sådan ikke ind og editere på de her. Så vi bruger standardværdier ifølge dansk standard 418 og klikker OK. Og her midt på skærmen, så ser vi så, at der er en lille vejledning i, hvordan man gør, altså åbne materialekataloget, og det er det her. Der er både generisk materiale, altså materialer, som der ikke er producent specifikke, og så er der nogle materialer her fra Leica og Rockwool selv selvfølgelig, som man kan tage udgangspunkt i. Umiddelbart så tager vi udgangspunkt i de generiske materialer her, for ikke at gøre det produktspecifikt på det her tidspunkt. Jeg vil starte som sagt med at lave en ydervægskonstruktion. For eksempel fyldelementer til noget curtain walls, som der er nogle lukkede isolerende elementer. Og der antager, at der er en metalplade yderst, en aluminiumsplade. Så jeg går under metaller, klikker på aluminium, klikker ned på tilføj, så skal jeg angive en tykkelse. De her metalplader er måske kun 2 mm, og det er så som sagt i meter. Så klikker OK til, der kan vi se, at der kommer allerede en materiale her. Og samtidig regner den U-værdien ud, samt den totale tykkelse. Så skal vi have noget isolering, for det er et sandwich-element, det vil sige, at det er et element, som der er lavet fra fabrikken, og består kun af en metalyderskærm og isoleringsdel og en indvendig plade. Og til det så vil jeg tage polystyren her, altså noget trykfast isolering. Og vi kan se her, at der er nogle forskellige værdier her. Den 34, 36, det angiver altså lambda-værdien, som der er materialets isoleringsevne. Det er ikke det samme som U-værdien, men det vender jeg tilbage til. 34, det er den bedste lambda-værdi for de her, der er i biblioteket her. Altså jo lavere værdien er. For eksempel ser vi her, at den hedder 0,034 watt per meter kelvin. Så den markerer jeg og siger tilføj.
Nu ved jeg ikke i første omgang, hvor tyk den skal være, men jeg forestiller mig, at det måske i hvert fald skal være 300 mm, så jeg taster 0,3, som der er 300 mm. Så kan vi se, at vi fik allerede en uværdi godt ned her. Så indvendigt så skal vi have en eller anden form for plademateriale, og så går vi ned under, jeg går til her til indvendig vægbeklædning, og vælger for eksempel sådan en fiberplade her, som det kunne tænkes bare på bagsiden af de elementer her, og klikker på tilføj. Jeg kan så vælge, eller her kan jeg så kun vælge en 12 mm i tykkelsen. Så når jeg har overført dem her, så kan det godt være, at de ikke kommer over den rigtige rækkefølge. Og her ser vi igen her, at de er overgangsisolanter, som man ikke skal pille ved. Så det ser man det udenfor, og det er det indenfor. Fiberpladen skulle jo have den på den indvendige side, så den må jeg trykke på flyt ned. Og aluminium her, den skulle altså flytte op. Således har vi fået en UV-værdi på 0,11. Og hvis vi skal ned på 0,1, jamen, så skal vi lige øge tykkelsen her. Og det gør jeg ved at dobbeltklikke, så kan vi øge, jeg tror vi giver den 25 mm mere her, og trykker OK, så er vi nede på 0,10. Det, som det betyder, at de er klikket af her, det betyder, at de indgår i beregningen. Og i det her tilfælde, så indgår alle lagene i beregningen, men hvis det nu har været en konstruktion med en trappeklædning og en luftspalte bag, jamen så skulle trappeklædningen ikke medregnes i UV-værdiberegningen, på grund af, at den er ventileret på bagsiden. Jeg kan lige prøve at demonstrere, hvad der sker, hvis jeg klikker mit isoleringsmateriale fra, jamen så springer UV-værdien op, og det fortæller mig, at den bliver altså ikke medtaget i beregningen her. Så de skal altså klikkes til alle sammen, de materialer, som der indgår i beregningen. Hvis vi lige kigger på nogle af de her funktioner hernede, så kan vi altså ved at klikke her, så kan vi direkte taste en UV-værdi ind, i stedet for at bygge en konstruktion op. Her der kan vi slette et lag, her der kan vi kopiere et lag, her der kan vi redigere lagets tykkelse, altså det samme som at dobbeltklikke herop. Det næste her, det er en funktion, der hedder tilføj murbinder. Det er jo så kun, hvis det er en murstensfacade, og det er det ikke i det her tilfælde. Her kan vi oprette inhomogene lag, som for eksempel, hvis det var nu et træskeletskonstruktion, jamen så vil der indgå træregler per et eller andet, og så skulle man anvende denne funktion her. Kileskåret isolering, jamen den vil man anvende, når det var for eksempel en tagkonstruktion, fordi at når det er fladt tag, jamen så kan man altså få kileskåret isolering, og når man anvender det, jamen så skal man jo have en gennemsnitsværdi af den her kileskåret, for tykkelsen den varierer jo, som sagt. Her klikker man til, hvis jeg nu har været i gang med at lave en gulvkonstruktion, så vil jeg klikke gulvvarme til, fordi det har nogle andre overgangsisolanser. Formur, hvis det nu bare er en ren skærm, så vil man klikke den til. Og til sidst, hvis det er et omvendt tag. Men nu har jeg i princippet både bygget min konstruktion op her, og så afslutter jeg ved at klikke OK. Og her skal jeg så først give den et navn. Jeg vil kalde den Lette Curtain Wall Sandwich Elementer 0,01. Jeg kan også her oprette en mappe, som jeg kunne kalde for ydervægskonstruktioner. Jeg skal lige vælge et katalog først. Jeg vælger mit eget katalog her, som jeg så også kan omdøbe, hvis jeg ønsker det. Så kan jeg tilføje en mappe her. Opret mappe. Det vil jeg så kalde for ydervægge, så jeg kan strukturere mine forskellige materialer her. Så markerer jeg den, og det fortæller mig så, at den vil lægge materialet i eget katalog i undermappen ydervægge. Og det siger jeg gemt til, så nu er denne væg gemt i mit eget katalog. Så kan jeg se her over til venstre, at jeg har mit eget katalog, og så er der de her standard, som der er bygget ind i Rockwools Energy Design værktøj. Så hvis jeg lige åbner min ydervæg her, så kan vi se den jeg lige oprettet her. Når jeg klikker på den, så får vi sådan et preview af den, hvor jeg så kan se de enkelte specifikationer. Man har så også mulighed for at lægge et billede ind af konstruktionen, eller skrive notet med en reference til, hvor man har fundet det her materiale,
så man kan holde styr på sin enkelte konstruktion. Når man har lavet de ændringer, man skulle, så kan man trykke på gem, eller man kan også sige gem som, så får man altså mulighed for at lave en kopi af det her element. Det har jeg ikke behov for her. Jeg kan selvfølgelig også omdøbe den, jeg kan slette den, jeg kan udskrive den, og jeg kan faktisk også dele de her konstruktioner med andre, hvis det er det, jeg ønsker. Hvis man klikker her på regler, så kommer man til bygningsreglementet forskellige regler omkring energi og U-værdier osv. osv., som man kan se her, som der er de mest relevante informationer af lovmæssige karakterer for forskellige U-værdier. Og hvis man nu skal lave andre konstruktioner, jamen så klikker man herop på de her fem grundtyper. Det er så konstruktioner med kuldebroer, og det foregår sådan set på samme måde. Nu kan jeg lige hurtigt vise her med taget. Så spørger den mig så om nogle andre ting. Altså der er nu indbygget nogle forskellige parametre, som man skal tage stilling til. Hvis jeg skulle lave fladt tag, jamen så skulle jeg vælge et med fladt tag. Og igen her med overgangsisolanserne, jamen hvis man tager standardværdierne efter DS413, jamen så bliver det korrekt. Klikker annuller her. Vi kunne se for eksempel terrændæk. Den har så nogle andre parametre. Det afhænger lidt af gulvet er direkte mod jord, altså inden for 0,5 meter over eller under terræn. Når vi klikker her på, gulv, der ligger mere end 50 mm eller en halv meter under terræn, jamen så er der altså nogle andre overgangsisolanser. Og det er noget med temperaturerne at gøre i de her forskellige højdeniveauer, og hvilken orientering elementet har, om det er en lodret eller vandret element, eller om det er skråt element for eksempel. Og så selvfølgelig også i forhold til, hvor den er placeret i jorden. Vil jeg igen og bare trykke annullere her. Men som udgangspunkt, så er det egentlig kun de tre øverste her. Det her, der kan være nogle skillevæg, det er altså hvis man har rum i sin bygning, som der ikke er opvarmet, jamen så er det altså også betydning for, hvilke isoleringsevner, værdier skillevæggene har, og det samme gør sig gældende for etageadskillelser. Men det var en kort gennemgang af, hvordan man kan opbygge konstruktioner og beregne U-værdier med Rockwool Energy. Og grunden til, at det er smart at bruge det her, det er, at de her værdier kunne man som sagt anvende i sin energiramberegning, så man ikke endnu engang skal taste nye værdier ind. Det er altså ikke muligt at overføre sådan data direkte fra Revit-modellen.